finale. Jørgen Daugbjerg Burkhardt har sat opgøret i gang, og det er altså ikke andet end 13 dage siden, at de to mandskaber ind til det farlige højre ben. Isak Jensen. Ja, hvorfor ikke? Når man sparker, som han gør, så skal man gøre det ofte. Junior, som laver en vending for vindspillet. Og prøv at se de her. Det er endnu en gang en situation, hvor han så tiltrækker 3 spillere. Ikke meget, den mangler her. Det er det altså ikke. Cornelius stoppes af Thomas Jørgensen. Smart træk af den unge venstrebenspiller. Forsøger det at lægge den ind til Renato Junior. Det er en kæmpemæssig mulighed. Kampens største vel sagtens. Aflevering på allerhøjeste niveau. Prøv at se, hvordan den taber fart lige foran fødderne på Renato Junior. Der er ikke offside. Nej, det er Lyngby spiller den. Den rammer på vejen ind også. Tilbage til Klaassen. Nyt indlæg. Og det her billede, det ligner det, som vi så i store dele af første halvleg afslutning fra Seivar Magnusson. Ja, så nu bare for at ramme målet. Ja, i første halvleg, der ramte han muren, Kasper Winther. Det kan vel også blive Klaassen. Det bliver Kasper Winther mod det korte hjørne, og det er bedre sendt afsted end det, vi så. Kasper Winther til Lauke Sandgrav. Dybt til Cornelius. Cornelius over for Næsberg. Cornelius med en afslutning, som han har læst rigtigt derinde. Lukas Lund, men det er da noget af vejen. Hold de er Talander. De har virkelig ikke Lyngby brug for, at også Talander får sig en advarsel. Og så man altså i næste kamp skal mangle alle de 3 centrale stopper. Det har de ikke brug for, Lyngby. Her er det Charlie Nook, der spacerer igennem indtil en venstrebensafslutning. Det var relativt nemt, han kommer ind til den her afslutning. Se det her. Ja, altså med lidt mere koldblodighed. Så lægger den stille og roligt over i det lange hjørne, du. Ja. Langhoff kigger lige op. Svinger den over mod Klaassen. På tværs derinde, der kommer Magnusson, og det er en stor mulighed til Seivar Magnusson. Større end man sådan lige umiddelbart. Og så er det Charlie Nook, der kan stikke af med kuglen, inden Jørgen Daugbjerg Burkhardt her fløjter af for det her dramatiske opgør, som egentlig havde fortjent en scoring eller 2, men som ender uden for